Hej alle sammen, og velkommen til denne her video. I dag, jeg ved egentlig ikke, hvad jeg skal lave i dag. Ved jeg ikke. Eller jo, vi kan jo starte med lige at sætte noget på plads i mit skab. Og så de her støvler. Hvor fanden har de sådan der? Ja. Øhm. Ja, det taler vi sgu ikke lige om, at jeg lige rettede det der i mit skab. Ja, jeg ved faktisk ikke, hvad vi skal lave, Loki. Jeg havde bare lyst til at lave en video. Ja. Altså, hvis der var en pionersti, så kunne jeg sige, at vi skulle lave en video, hvor vi både kom i level i pionerstien, men det kan vi bare ikke. Fordi der ikke er nogen, der er sjovt ikke er nogen pionersti. Altså, jeg har lyst til at tage til Main Castle Slot, og måske skulle lige have en hest. Ikke fordi jeg har sådan en nok passende hest til Main Castle Slot, men altså bare lige en anden hest med det her smukke outfit, som Vivi har lavet. Fordi at jeg vil gerne til at lave de her opgaver færdige med den sorte ridder. Jeg skal lige... Middelalderhusene. Så jeg mangler en del. For at ligesom kunne komme i gang med at lave opgaverne færdige med den sorte ridder. Her plejer jeg faktisk også bare at bruge en eller anden guide til til dragerne, men jeg tror faktisk, at jeg har fundet mig en... Altså, jeg kan huske det, fordi Loki, så tror jeg faktisk bare, at de er det samme sted hver dag, fordi at, jeg har gjort det der med dragerne 2 gange, og de 2 gange i den her uge, jeg allerede har gjort det, jeg gjorde det i går, og så gjorde det også om lørdagen, der har det været det samme sted, dem alle. Så, ja, altså jeg tænker, altså det er der. Men den tager jeg til allersidst, I think. So, yeah. Kæft, hvor er jeg lovligt til at ride her, altså. Men, hvis I ikke vidste det, så er det... Ej, fuck, skal man også stjerne? De andre siger hen og fuck det. Hvis I ikke vidste det, så er det mig, der bliver kaldt for Ems. Ja, altså det er mig, der er Ems. Som jeg bliver kaldt i klubben. Så, ja. Min klub, jeg bliver kaldt Ems, så det er mig, hvis så I ikke er i tvivl. Fordi nu har jeg lige introduceret mig selv. Jeg hedder Ems, fordi at, ja, jeg vil bare, mit kælenavn er bare Ems. Jeg har ikke lige lyst til at fortælle, hvorfor, fordi det er jo personlige ting. Altså, så siger jeg mit personlige navn, hvis jeg skal rundt til at blive kaldt Ems og sådan noget. Men I har nok allerede fundet ud af det, da det ligger meget i navnet. Ems. Altså, hvad for et navn man så har. Men ja, no more work. More work. Get down. Den der. Så vi er i hvert fald bare på vej derover, ikke? Hvis jeg taler meget stille, så er det fordi, at jeg har en lille bitte rustende stemme lige nu. Men min stemme skal nok blive god igen. Og det kræver egentlig bare, at sådan... Ja, jeg ved egentlig ikke hvorfor, men det gør det bare. Jeg har bare en lille rustende stemme lige nu.
Det sådan har jeg nærmest altid om morgenen. Men det behøver sgu ikke gennemtage af mig. Hermione Granger. Hvad fanden er den der? Så skal vi derover til de røde, som jeg er faktisk en del af. Det sjove er sådan, jeg er en del af denne her middelaldergruppe, de røde. Den er jeg en del af. Og Brave Girls klubfarve er jo sådan low-key også bare rød. Rød og hvid. Så sådan, det synes jeg er en lille bitte smule sjovt, at jeg så også lige er en del af det middelalderhus derovre. Så ja. Så. Ja, altså jeg læser aldrig. Jeg læser det aldrig, det orker jeg sgu ikke. Det handler bare om at være doven. Men jeg kan så se, at jeg næste gang jeg laver de her opgaver, låser op for en ny opgave hos hende, da jeg har lavet den her. Da jeg har lavet de her, har det. Okay, den her er der hver dag i samme place. Det kan jeg sgu huske, at den her, den er sgu alle, den der alle dage, eller der er altid en drage der, ikke lige fordi det er måske den præcis samme, men den er altid der. Det er en af dragerne. Der er også altid en her. Og så er der altid 2 tæt på hinanden herover af. Ja. Brøl. Der, og så boing. Og der. Og vitterligt, de er det samme place hver dag. Ikke lige dragefarverne, men altså dragerne gemmer sig det samme sted hver dag. Bare i forskellige farver. Så ja. Jeg tænker bare, at vi tager over til Maja, og så laver jeg den opgave, og så kan vi lige se Majas forældre sammen. Og så tror jeg, at det er det for den her video, fordi jeg skal også lige redigere den efter, så sådan. Eller det er bare lige en hurtig redigering. Det hedder frihed. Nej, det hedder sgu ikke frihed. Er det ikke den her, jeg får 100 med? Nej, det er sgu da 50. Det er 100. Og enten var det løbet, jeg skulle tage, eller så var det forne, og jeg skulle kræve dem bare forne, fordi det gør jeg sgu hver dag. Altså, jeg laver Majas opgaver. Jeg prøver at gøre det hver dag, men altså, det går ikke godt hele tiden. Men det går for det meste at gøre det, og så tager jeg Majas ting sådan næsten hver dag jo. Så sådan, jeg kender. Så jeg synes sådan, det her det er faktisk lidt sjovt. Og bare sådan at samle får, selvom jeg bliver ved med at sådan, det får der allerede er inde i henhegningen. Det bliver jeg ved med at tro også er et får, jeg skal fange. Så jeg bruger bare tid på at løbe efter den. I stedet for lige at tage mig sammen. Altså, der er ret mange får. Der er 7. Altså, der er ret mange får, synes jeg. Det er alt for mange. Gud, lille ven, du er helt herover. Det plejer skulle du ikke være. Nå, okay. Der. Okay, og så mener jeg bare denne her. Der er lige her, og der er en sidste, som er helt dernede. Altså, hvor langt skal jeg lige løbe med min får? Okay, lige den kunne jeg have 2 får efter mig, men jeg ved bare lige, jeg har lidt flere får. Det er sjovt, at de der får bliver ved med at løbe hjemmefra hver dag. Jamen, nu kommer bare alle mine 5 små får med mig. Det må I sgu meget gerne komme. Wee. Ja.
Ja, så er jeg færdig med den opgave, og så får jeg en opgave hos mig. Og det er Due-familien, så man kan da håbe, at jeg får lidt tøj. Jeg får lidt tøj. Altså, men jeg er bare snart løs op for den der stald. Måske kan man da få stald der på et tidspunkt, når man har lavet alle opgaverne. Og jeg sagde på et tidspunkt. Så. Så. Jeg er venlig, og nu kommer jeg en. Jeg får det her fucking blotte sadelag, men jeg har også fået gamasher faktisk. Men jeg kræfter med af det her af dem. Jeg har lyst til at sige, hvad var ikke råd over, men altså. Jeg gider sgu ikke at læse det her, så det er bare jer. Det er bare sorry til jer, du. Ja, alle. Får jeg da en ny hjerteopgave, eller hvad? Jeg skal lige se, om jeg får en ny hjerteopgave, og så skal jeg lige kigge på det her sadelanlæg. Vel, er det her ikke... Jeg tror, det er det sadelanlæg, man får, når det er, man... Ja. Nej, jeg har ikke nogen hjerteopgaver tilbage i den der. Nå, nu kigger vi på sadelanlæg. Og se, det skal vi være gode til. Oh my god. Altså, jeg vil ikke have min sadel på. Så siger vi skjul mig, og så siger vi sindsfærd. Okay, det er ikke det sadelanlæg, jeg troede det var. Nå, det er faktisk lidt irriterende. Men jeg har da nogle matcher, der passer til det sadelanlæg, og det er blot, som er min yndlingsfarve, så sådan. Det klager jeg sgu ikke over. Men ja. Ja. Men I må super tak, hvis man husker like, subscribe, så klokken til informationer hver gang vi lægger en ny video op. Og se bare i næste video. Hej!